Ensom ulv. Det antisociale pres er bare så stort. Hvad hvis man ikke vil være uafhængig? Ulrik Ulvesen, psykologspecialist i ulveidentitet. Det er meget normalt for ulve at føle sig splittet mellem det egentlige liv og floktilhørighed. Min far sagde altid, du kommer aldrig til at finde en anden flok end denne. Hvordan fik det dig til at føle? Jeg ved godt, der er sejt at bo alene, men jeg savner nogen at tale med. Selv ulve har brug for nogen at holde af. Men hvordan kan man balancere det? Hvordan har du personligt klaret det? Jeg tror desværre ikke, vi når med i dag. Ses næste uge. Flok søger nyt medlem. Men hvordan har du selv klaret det? Selv ulve har brug for nogen.